Air Gym presents live from Samtal Room 3.14. The Great Opdagelser. Året er 1488. Portugiseren Bartholomeus Dias sejler nu ud rundt om Kap i gode håb i håbet om at finde søvejen til Indien. Kom så, drenge. Vi følger bare kysten rundt om Afrika. Så kommer vi over til Indien. Hold kæft, der er god vind. Fuck, mand! Hvad fanden er nu det? Der er jo fandme ingen vind! Ej, kraftedme, mand! Vi er fandme nødt til at sejle tilbage. Vi har ikke en chance for at nå over til Indien på den her måde. Sejl tilbage, alle mand! For helvede! Planen om, at Bartholomeus skulle finde søvejen til Indien mislykkes, og han må nu vende hjem til Portugal, efter at have brugt en masse af flådens penge. Året er 1498. Portugiseren Vasco da Gama forsøger at finde søvejen til Indien. Jeg, Vasco da Gama, har fundet en ny metode til at komme rundt om Afrika. På den måde kan vi komme over til Indien, hvor araberne sidder på det indiske handelsmarked. Yes, mand. Vi kom rundt om Afrika. Hold da kæft. Vi har kraftedeme fundet Indien. Vasco da Gama var nu kommet til byen Calicut i Indien. Her var et kæmpe marked, hvor varer fra Europa, Nordafrika, Malaysia og Østafrika blev handlet. Hej, araber. Vi er portugiser. Vi er et klogere folkefærd end jer. Handel med os. Vi er araber, og I er arrogante. Vi gider ikke handle med jer. 3 måneder senere må portugiserne efter et forgæves forsøg på at oprette handelspladser i Indien rejse hjem igen. Det er 1502. Vasco da Gama har nu haft en tidlig pause. Jeg, Vasco da Gama, tænker. Hvis araberne i Indien ikke vil handle med deres egen frie vilje, så må vi bare tvinge dem. Derfor kan man sige. Vasco da Gama og hans besætning er nu kommet til Indien. Her begynder de at plyndre og slå en masse af indierne og araberne ihjel. Dette ender ud i, at de får en handelskontrakt med kongen, og de rejser hjem igen. Efter portugiserne atter var kommet tilbage til deres eget land, sendte de et brev til den spanske konge for at fortælle dem nyheden. Vi håber, dronning og konge af Spanien, at I vil være glade på vores vegne, fordi vi nu har fundet søvejen til Indien og dermed fået en del af handelsmarkedet. Vi vil selvfølgelig give jer lov til at købe vores krydderier og guld, når vi har fået det importeret fra Indien.